mange om, og godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Yeah, yeah. Er det noget? Nej, det er bare ventilation og sivunderlige lyd, tror jeg. Jeg kan godt lige ved at tro, det var motor og bus. Motor bus, der siger underlig ly, men det lader ikke til at tilfælde. Det er i dag første onsdag i maj, og det er også i dag den første onsdag i maj. Eller den første, altså den første maj. Ikke? Jo. DC71.000. Fænomenal. Den er vel ferie, det er den der, der hedder CA70.000. Den der 70.001, den er bare uldelig. Men det er 1. maj i dag, og det er den første onsdag i maj. Så i dag, ja, det er lidt dusk at sige i dag, men jeg glemte det egentlig i går, og det gider jeg ikke rigtig snakke om det i går. Der var så meget andet at snakke om i går, var det ikke det? Jeg kan ikke huske det. Jeg var fuld. Jeg vil bare tidligt hjem. Klokken er 6.30. Det jeg gerne vil sige omkring det der med 1. maj, også, det er, at alarmen den kommer til at lyde i dag. Det er en af de fedeste lyde, jeg glæder mig til den hver eneste år. I år der sidder jeg så bare i bus ude i skoven et eller andet sted, fordi jeg har lige samlet skolebørn op. Så jeg når ikke at høre den. Og det irriterer mig faktisk lidt, for jeg synes, det er en monsterfed lyd. Og det er bare træls at være mig. Ja, det kan man godt se, også? Kanon. Det er mega træls at være mig og have en lyst til at høre en lyd, men ikke komme til at høre, fordi der er nogen, der vælger, at man skal på arbejde. Hvad fanden er det også det for noget? Tjene penge og alt sådan noget. Skal alle sammen bare leve af bistanden, og alle sammen bare slappe af og nyde hver mandag og tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og søndag. Så sidder jeg lidt og tænker til mig selv, skal jeg så lave sådan en underlig stemme for ligesom også at sige, jamen så er der ikke nogen til at tjene alle de penge, som vi bruger i ifølge skatten. Nej, det er selvfølgelig ikke. Men det kunne være fedt, hvis det kunne lade sig gøre, ikke? Altså, så kunne vi alle sammen bare slappe af og holde fri. Og så var I fri for at se på mig sidde og arbejde den eneste dag og komme med brok over, hvordan folk de kører og sådan noget. Fordi så var der ingen grund til, at folk de lå at køre. Så var der ingen grund til, at folk de kørte på arbejde, eller folk de kørte ned for at handle, eller noget som helst, ikke også? Fordi vi havde alle sammen fri og kunne bare gå rundt og sådan noget, altså. Okay, vi måske ende med at blive enormt tykke, fordi vi egentlig ikke rigtig lærte noget. Jamen, jeg ved det ikke. Vi vil blive en fed nation, ligesom Brian. Jeg holder lidt på bro derinde, og der går man lidt bro. Det er meget cool, og det er meget cool. Nu hedder han så 38, vi er på farten. Hvad siger man, der er han jo? Han minder om en anden en, der kører ude i skoven. Jeg er bange for, at det er den samme, jeg kan ikke finde ud af det. Men han er flink at hilse. Det er det vigtigste. Ja, han er flink til at hilse. Den bandit. Ej, det er lille lømmel, Men 1. maj, så skulle jeg gerne se majliljen også, ikke? Så pinselinjen. Liljen. Men det er onsdag, fandt han for Mercedes. Hvorfor har han ikke reklameret om det? Han var så vild, dengang han fik Tesla og reklamerede helt vildt for den. Du skal ikke komme og fortælle mig, at han har fået Mercedes og ikke reklamere for den. Det var mærkeligt. Jeg troede, du var hos Michael. Det lader sig ikke til at tilfælde. Det er 1. maj, jeg kan også se, at der er ikke særlig mange biler på vejene. Der er ikke den samme trafik, der plejer at være i hvert fald. Lad os sige det så. Det synes jeg er lidt besunderligt, ja. Sehr besunderligt, ja. Jeg tror, der er noget miskommunikation, for der plejer ikke at køre 3 busser af den store type, den vejen er. Der plejer at køre 2. Og nu holder der 2 af den samme nummer deroppe et eller andet sted. Sådan crazy. Der kan man så kun... Der kan man kun grine. Godt, det ikke var mig. Jeg kunne godt lade. Altså, der er samtidig, hvor jeg sidder og tænker på, når mig og så et andet køretøj kommer op til samme opgang, og begge to begynder at gå op ad trappen, og jeg så stopper ved den etag, og den anden så går videre. Der står jeg bare og tænker, hvis der er noget, jeg ikke gider at være, så er det dobbelt booket. Hvilket jeg har prøvet en gang. Så endte jeg med at ringe ind til NT for os begge to, og så sagde de, jamen han skal også ringe ind. Ja, men det behøves han jo ikke helt, når jeg er i røret, vel. Der er ingen grund til, at vi sidder 2 personer og venter, vel, for at snakke om det samme, vel. Det er jo fuldstændig hul i hovedet, mand. Nå. NT, som jeg har sagt, TNT, Tolly Nordjyllands Trafikselskab. TNT, dynamite, nope. Okay, der er et eller andet dynamit over det, fordi det kan jo godt sætte et sind i kog og få en til at eksplodere og sådan noget, ikke? Så der er jo noget TNT over det dynamit-agtige. Kaboom! Er det kaboom? Er det kaboom, ikke? Det er simpelthen... det er så skønt. Jeg kan lide det, gør jeg. Jeg kører ud og henter mine skolebørn, og så ses vi senere. Jeg nåede lige at se, det var en taxavogn, den der, fordi jeg lige skulle snakke med jer også. Den nåede lige at hilse, jeg nåede at hilse på den, og så var den mega hurtig refleks, den der...
skulle tro, at det er en lille ninja, der sidder inde i den der. En hilse ninja. Vi ses senere. TNT. Jeg går ned hen til skolebørn. Lad os starte der. Ja, det er en god skole, vi startede der onsdag. Bua, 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 bua. Hvad er det for et budskab, som det er da rigtigt? Det er da sådan, jeg har det her inde i billedet, mand. Sådan noget siger man ikke, Brian. Så det klipper vi lige ud. Okay. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af. Bum, kald, sådan der. Swish, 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 swish. Det kører bare derude. Weehoo! Eller døde. Jeg har trykket en ny tur derovre, det er onsdag. Det har jeg sagt i starten også med at sige, det ved jeg godt. Men jeg er så imponeret over den dag, og den lyd, der kommer lige om klokken 12-agtigt. Jeg er så irriteret over, at den ikke... ikke også, det kan du godt forstå. Kan du ikke godt forstå det? At jeg ikke er i stand til at sætte mig ned og så bare se den. Eller lytte til den. Optage den. Gør noget, du ved. Der var faktisk en onsdag, hvor jeg var hjemme. Der var en anden onsdag, hvor jeg havde mulighed for at... Nej, der hørte jeg den ud af vinduerne. Fordi der landede jeg lige hjemme i min egen by. Så det var fedt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for at tanke. Vi har en manglende streg. Og stort set alle skolebørnene var med her i dag. Så det er jo fint, nej? Det er ligesom det skal være. Jo, jeg så et egern her til morgen. Og så går jeg fuldstændig selvsvinger. Og så er børnene de omme. I hvert fald læbepigen, hun lægger mærke til det. Men det er også fordi, jeg sidder sådan lidt handicapagtig og river mig selv frem og tilbage i rattet. Og det. Jeg bliver bare så begejstret. Så siger hun, hvam. Hvad er der galt, Brian? Hvad laver du, Brian? Hvad går det ud på det der? Jamen, jeg så et egern! Hvad så du? Jeg så et egern, og det kom bare ud, at der blev helt overvejet. Ej, hvor dejligt. Så helt nede på jorden. Jeg bare så helt, hey! Hun er sådan en fantastisk pige, den der. Min læbepige er min favoritpige. Der er ikke noget rart for noget. Ja, men sådan det. Og lykkedrengen, han var min favoritdreng. Jeg tror, jeg har fundet en anden favoritdreng nu. Men vi må helst ikke sige det til ham, fordi så kan stige det ham til hovedet, hvis han ser det eller opdager det eller et eller andet stil. Og det duer ikke sådan noget. Det duer ikke. Jeg vil bare sige hej hej, og så kører vi over og får tanket. Hvordan har det så? Er du optaget stadigvæk eller hvad? Lige så kan jeg bruge den mere til noget som helst. Så er det godt, jeg har to af dem. Jeg fik lige en test på den der mic der også. Det er crazy, det er crazy. Lev lige farligt, Brian. Lev lige farligt. Og det har jeg sgu ikke lyst til. Så er der en af børnene, ikke også? Der har glemt den der forbistrede sele her. Det her. Det bliver man bare syg bøtten af at høre på en hel fucking dag. Som altid. Når børnene er stedet ud, går selerne efter. Jeg kunne hjemme også en der, se. Og så sidder den bare og dingler og vibrerer. Den her er så en delvis fornuftig, men alligevel, så sidder den jo ikke rigtig. Det ved vi alle sammen. Den skal se sådan her. Godt! Så går vi ud i tanker. Det er nok alt for højt op, men alligevel. Det er det, I får. Sund og livet, ja. Sådan er det bare. Lad os få tanke. 34, 33, 60. Efter det styrte, det faldt der lige af væren, ikke også? Så er sugekoppen ødelagt. Og jeg fik nogle groteske slag der, men kameraet er dårligt, jo. Jeg tror, jeg har lige fået en enkelt ris derude på siden eller hjørnet der, men det går sgu nok. Og så den der, den har lige fået en ordentlig flens. Så nu er den her fantastiske sugekop side her, den er fuldstændig ødelagt. Ikke til brug. Jo. Jeg tror, det er fordi, jeg ikke gjorde forruden ren, som jeg overvejede. Så det var... Jeg overvejede at gøre den, men jeg fik det ikke gjort. Det er en lør. Sådan der. 2087. Og det var 2087. Jeg vil lige sætte dig på os ind. Vil du sætte dig på os ind? Sådan er sådan der. 2087.
Jeg har lige fået nogle solbriller på. Altså, der var sky dengang, da jeg stod op, men der er nærmest ikke en sky tilbage på himlen. Det er fæg. Det er fæg. Det var mega, mega ultra fæg. Tør en fedtet finger af med en fedtet finger. Det skal nok blive godt. Det bliver med honen med ti. Er det ikke, som jeg siger? Halla lilla lilla løjse, halla lilla lilla løjse. Nå, den glemte jeg sgu da. Nå. Den der sugekop, der jeg havde planer om, at der skulle herude i bussen, i stedet for den sugekop, der var herude, som var gået i stykker efter det fald og det styrt, der vi havde. Det var lidt en træls oplevelse, men sådan kan det gå, når man ikke passer på. Jeg havde også sagt til mig selv, at jeg skulle pusse ruden derude. Ja, ja, den kan bare lige sidde her, mens jeg tænker på pusten. Det kan den så åbenbart ikke. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Men det kan nemmere at sidde på siden, men der havde jeg så også regnvejr den dag. Og var ude og skrabe noget af og noget for at fjerne snavs nemlig. Det her, der er ikke noget at gøre. Jeg har en solvand til at stå på køkkenet. Sofabord. Jeg har en drikkevare til at stå inde på mit sofabord, som jeg har glemt. Kan jeg nu lige sidde her og komme i tanke om? Det er ikke særlig fedt. Det er faktisk det præcis modsatte af fe. Det er anti-fe. Sådan at bølle mis. Jeg er på vej op efter min eneste 12-pige. Så hende kører lige op og rinder. Hvad er det for noget? Hvad fanden var det for noget? Det er lasterbil. Prala. Efter den havde et mustache, mand. Der er vi noget. Er der mustache? Jeg var ude ved Store Øksesø i går og lavede lidt droneoptagelser. Og det tror jeg faktisk lige, jeg vil prøve at se, om jeg kan passe ind her et eller andet sted med noget musik. Bare lige for hyggens skyld. Så jeg nogle lille tulipaner her i dag. Og så jeg lige nogle orange tulipaner. Altså, tulipaner er sindssygt flot og farverige og alt muligt. Det er ikke særlig tit, at man ser lille tulipaner, synes jeg ikke. Gul og røde og hvide. Er nok dem, jeg ser oftest. Der var rød-orange, den er flot. Den er flot. Hold op med det dingelværk der. Det smører nu! Som jeg sagde, kan jeg en dejlig dag. Efter varmt derinde, mand. Hvad er der? Der er 29 grader herinde i køretøjet lige nu. Og jeg tog jakken på og tænkte, nej, der er 17 grader udenfor. Ja, okay, det kan godt være, at vi ikke sådan lige behøves jakke. Men det er bare rart nok, som jeg siger, jeg bruger min jakke som GoPro-holder. Og min jak som nøgleholder til hus og bus for helvede, Brian. Få det sagt ordentligt. Jeg synes, der er noget, jeg hader, så er det blæs. Og det kan ikke passe, det blæs så meget. Men jeg tænker lidt, at jeg er altså ved at være træt af det her. Jeg synes, jeg kan høre og fornemme et eller andet. Og jeg aner ikke, hvor helvede det er henne, at jeg skal angribe det. Føler lidt, jeg kan høre, at der er en eller anden raslende lyd, som om det er over ved mikrofonen eller sådan noget andet. Jeg er på vej op efter min skolepige kl. 12, så jeg kører op og henter hende, så sætter jeg noget musik på, så nyder jeg min tur derop, fordi det her, det irriterer mig lidt. Ja, men det kan da for helvede ikke passe, altså. Det er derfor, jeg gerne vil have den der, man kunne sætte der, man kunne sætte en der, og hænge en der og sådan noget. Men det er åbenbart ikke til, og det er kraftedeme ikke til. Så vidt jeg kan forstå på dem, der skulle lave det, så er det ikke til at lave, fordi det er lidt besværlige omstændigheder. Det er lidt en opgave for sig. Nå. Det kan jeg bare se. Jeg vidste ikke, det var så besværligt, det jeg vil have. Jeg vil bare have noget. Og nu har jeg så hørt, at GoPro, er det 10'eren, den har sådan en twist mount, så du kan skrue den på. Eller var det 12'eren? Jeg synes bare, det var på tide, at GoPro lidt vågnede op og så andre muligheder. Det burde ikke være så svært at have plads til det. Og slet ikke, når man har sådan et hus der. For helvede, sådan et lortehus der. Jeg har fået sat skolebarnen af der fra 12 af, og så venter jeg sådan set muligvis på at høre fra Überfyrsten. For det er som sagt onsdag, han plejer som regel at ligge et eller andet tåligt her. Jeg ved det ikke, men jeg siger det hver eneste onsdag, jeg siger det hver eneste gang, og sådan noget, og jeg siger det også onsdag og torsdag. Tirsdag og torsdag, fordi der kan jeg nok finde på at gøre det. Lige op til noget. Men jeg ved ikke, om han holder op, eller om han bliver ved, eller om det er noget, han gør i, eller gider at gøre i, eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Men man skal bare altid have den i minde, at Überfyrsten godt kan finde på at lave blag. Og nogle dage, så lader han en passe sit vognløb, og så hører man ikke fra ham overhovedet. Og det er faktisk de dage, jeg har det allerbedst. Det er de dage, jeg bedst kan lide. Fordi så ved jeg, hvad der sker. Så er det kun indtil, at jeg kan bippe det op for mig. Så det er jo dejligt. Jeg har fået sat skolebarnet af, jeg har fået det hentet, og vi sad og snakkede om den her fantastiske alarm og kl. 12 og alt sådan noget der. Og så mens vi sidder der og snakker og kører forbi, så kommer der sådan en ordentlig flok bambier, der farer rundt ude i Roldskov og hygger sig helt vildt med at spise noget græs. Men de stod med snuden hen mod vejen, og så jeg tænker lidt, jeg skal ikke være den, der kører ned, og det bliver jeg nok heller ikke, fordi
så modige var de ikke på det tidspunkt. Men når de ser der snit, så kan jeg godt forestille mig, at de passerer. Og hvis der så kommer en motorcyklist eller en et eller andet blæsende, så er der sådan en form for sving i hjørnen, og det var ikke andet lige skovbrynet. Altså, det begynder at blive farligt, så jeg dyttede to gange af dem. Så vendte de om, så løb de ind i skoven. Eller løb de den vej der i hvert fald, væk fra vejen. Og det har jeg det rigtig godt med. Om jeg har reddet nogen eller ikke gjort noget, det ved jeg ikke. Om jeg har haft en effekt eller ej, det håber jeg lidt på. Fordi jeg synes, det er synd for Bambier, at de skal køres ned. Fordi at de gerne vil over på den anden side af græs, eller grønnere, du ved. Men så kan jeg så sige til Bambierne også, selvom de ikke forstår det. Det er det ikke. Det er aldrig grønnere på den anden side. Jeg kører hjem. Vi ses senere. Hej på jer.
Så er jeg på vejen igen, eller ude og tyre. Jeg skal egentlig ikke så langt den her gang, og det skal jeg så alligevel. Men jeg skal ikke, min opsamling er, skal jeg ikke så langt med, men derimod afleveringen skal jeg langt med. Jamen, det er indtil, der har valgt at bippe mit vognløb op for fuld skrue, eller hvad det nu hedder. Det er det jo heller ikke, for det er bare et stykke arbejde, ligesom så meget. Jeg skal lige heroppe rundt om hjørnet og hente op på skole. Og den her elev her skal så åbenbart køres til Aalborg. 40 minutter herfra. Det er jo fuldstændig vanvittigt, mand. Hvem dalen kørte skolebarn så langt? Altså, inde i mit hoved virker det langt, men jeg ved, der er en, der bor og også har gået eller går på den skole deroppe, som blev kørt over til Skibsted, som er også 45 minutter herfra. Det er måske egentlig ikke så galt igen, men det lyder så bare voldsomt, synes jeg, når jeg sådan lige tænker det igennem. Ikke? Altså, det kan godt være, at det er en enlig tur, og personen egentlig ikke rigtig, du ved, noget. Nå, jeg vil smutte op med den her til Aalborg, og så snakkes vi lige ved senere. Så er den tur kørt. Totalt lokal nede for mig, og så totalt lokal herop til direkte ind i Aalborg nu. Det er så godt nok en af de mere besværlige veje at komme ind, og samtidig så hader jeg bare GPS'en som pesten. Det gør jeg. Jeg hader den som pesten. Simpelthen frygteligt, at den kan opføre sig på den måde. Og tænke, at det ville være mega smart at køre hele vejen ind igennem by og gader og alt muligt andet, for at komme herind, hvis jeg bare kunne have kørt den vej op rundt og så ind her. Eller taget motorvejen og så... Ja. Ej, man bliver lidt touchy på den en gang imellem. Skal jeg lige tænke mig om, hvordan dagen kommer egentlig ud til mine skolebørn igen. Det gør jeg sådan set nemmest ved at køre den vej op af og tage lyskrydset derop og så ned mod motorvejen og så på motorvejen. Nej, vent nu lige lidt. Hvordan finder jeg motorvejen hen? Nej, vi kører den vej nedad, og så tager vi den derud ved det nye område. Det var en meget stille og rolig pige. Hun var sådan helt nede på jorden agtig, sad bare stille og rolig og svarede ja og nej og var bange for, at jeg ville spise hende. Ej, hun virkede som en fornuftig størrelse. Og hun virkede som et... sådan for at jeg forstod det, så var hendes forældre flyttet. Men hun kunne godt... Altså, hun var vant til at gå i den skole dernede, og det havde hun det utrolig godt med, og det vil hun gerne fortsætte med. Så derfor, så Aalborg Kommune finansierer simpelthen lige en køretur frem og tilbage. Det vil jeg sige, det er pænt af dem. Jeg har spurgt Rebild Kommune, om de vil gøre det samme, for min datter, hun kunne komme i skole. Nej. Det var hendes valg, og mit valg, og vores valg, at vi ville det. Nå. Jamen, det er jo sådan lidt urimeligt et eller andet sted. For ikke at sige meget urimeligt et eller andet sted. Men det er jo sådan, det er. Man bestemmer, altså du har frit skolevalg, men finansieringen er tit og ofte op til dig selv. Så det var sådan lidt øvebøvebusse. For ikke at sige meget øvebøvebusse. Men det går nok. Min datter er i skole, og det var bare sjovt nok et eller andet sted, at situationerne var ens, men omvendt. Ja, yeah. Jeg kører over efter mine skolebørn og får dem hentet, får dem sat af, og så ses vi igen. Lotte motorcyklist, man, og ikke kan finde ud af at bruge sin fucking små fede fingre i sin fucking små fede handske, fuck. Der er noget, der hedder blinklys, din nar. Hvorfor? Hvad skete der ved det? Vi har en vej, hvor der ikke er en eneste sjæl på i 150 meter den vej, 150 meter den vej, ikke? Jeg vælger så at komme blæsende ud og tage begge spor og se vejen som et. Så kommer der en Magana-ejer, mørkeblå, og gør sådan her. Og så sidder jeg og tænker, ja, hvis der var nogen, havde det været sindssyg at gøre. Havde det været tossy at gøre. Men det var der ikke. Så sidder jeg bare og tænker, din monkey boy. Når jeg prøver at se dig omkring, kunne der ske noget ved det? Nej, det kunne der ikke. Tror du, jeg havde gjort det, hvis der havde været nogen, din idiot, mand? Din fucking klaphat. Din nar. Fuck dig så meget, mand. Så tror jeg vist bare ikke, vi har mere at sige til den sag. Jeg har samlet børnene op, og jeg har sat børnene af, og vi er på vej hjemover. Jeg skal snart handle, fordi at, der er jo sådan set mangel på madvarer i køleskabet. Og det værste af det hele, det er, jeg har sådan en tendens til at falde til patten, og så bare gå efter det, der er nemt og simpelt. Det, som jeg vil kende, og skal bruge energi og overskud på at lære noget nyt. Altså, det er da så for bister nemt. Flå en pakke pizza åben, smid den over på resten, put en gang, hvad vi kalder det, mozzarella eller cheddar. Jeg kan ikke huske det, men den der ost, der jeg plejer at putte på, ind i ovnen med en 18 til 19 minutter.
Og så, så er der serveret efter 12 nedkølingsminutter også. Så er der mad. Altså, jeg skal bruge minimum energi ude i køkkenet, hvor jeg så kan bruge al den tid, jeg har brug for inde ved computeren med redigering og alt det, jeg kan bruge til nederen, mand. Jeg gider ikke bruge min tid på mad. Jeg gider simpelthen ikke. Jeg skal bare overleve. Det er tydeligt at se. Jeg går med ind og overleve. Jeg har det ult for godt. Eller også så spiser jeg bare ult det forkerte mad og motionerer ult for lidt. Så det er bare træls. Jeg vil gerne have lov at sige tusind tak for nu. Tak for dag. Tak for denne gang. Vi ses i morgen. Og indtil da, så må du gerne hygge dig og bare holde den flyvende, ikke? Det kunne være fedt for os alle sammen, ja.